bilen. Ud af bilen, ud af bilen, ud af bilen. Jeg skyder dig. Politiet lige kørt forbi. Hallo? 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 Stop! Er du dum eller hvad? Skal du have et skud? Er du dum? Hallo? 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 Er du mongol eller hvad? Skud nu. Hvad fuck laver I? Er I dumme eller hvad? Mono got put in a pack. He's dead. Goals got put in a pack. He's dead. Bumps got put in a pack. He's dead. Abs got put in a pack. He's dead. Men Jack, nu lægger han bare til jer. Som det er nu. Ja, hvad så? Efter de handlinger, for eksempel kidnapning på Paul, skyderi, der skete i går, så er det sådan, for at vi skal afslutte denne her, så skal der afleveres en ceramic. Og i mellemtiden kommer vi til at tage din halskæde. Når den ceramic bliver afleveret, så får du halskæden tilbage som en fredsaftale. Hvis I vælger ikke at aflevere den ceramic, så kommer vi til at køre hårdt på jer. Det vil sige, hver gang vi ser, så kommer vi til at kidnappe jer. Og det bliver noget pis i længden. Så det er sådan, det kommer til at være, Jack. Vi ønsker ikke det her. Men det er ligesom jer, der vælger at køre. Jeg kan jo ikke snakke for de andre, kan nej. Jeg så sige. Jamen så er der også derfor, vi lader dig gå herfra lige om lidt. Jeg har tjent lidt over 150.000 på at køre det gør de værste mareridt, Harald. Og din overmand. Og din fucking overmand. Prøv at høre her. Den der aftale der, ikke også? Ved du hvad du kan med den? Det kan du kraftedeme stå op i røven på din klamme mor. Og så skal jeg sataneme vide, hvordan jeg huller din klamme røvhul, mand. Hvem er det lige, jeg taler med? Ja, det finder du ud af. Det er stadigvæk din overmand. Ja, det er stadigvæk begge dine overmand, mand. De boller din mor, mand. Så hårdt i røven, mand. Hun ikke stå op næste 14 år, mand. Klappen svin. Hallo. Oh shit. Here we go again. She like the way that I dance. She like the way that I move. She like the way that I rock. She like the way that I woo. And she let it clap for a nigga. Mahmoud! She let it clap for a nigga. En noget. Jeg ved godt, I bliver kørt over. Ja, tak. Billie Jean, Billie Jean. Christian Dior, Dior. I'm up in all the stores. When it rains.